Når man skal bestille bokserhandsker, så kan det godt være lidt forvirrende i forhold til hvilken størrelse man skal købe. Derfor vil jeg i den her video forklare jer forskellen på Sandtæk-handsker og på bokserhandsker. En Sandtæk-handske bliver angivet i størrelse small, medium, large. Og det går ud fra, hvor stor en hånd du har. Så det vil sige, tager du en small, så er den smallere hen over knoerne, hvorimod en large den er bredere hen over knoerne. Så small passer til en lille hånd, og large passer til en stor hånd. Her snyder det så lidt med bokserhandsker, fordi bokserhandsker angives i ounce og ikke i small, medium, large. Og det betyder, at en lille ounce er ikke lig med en lille hånd, og en større ounce er lig med en større hånd. Det gælder selvfølgelig lidt i den forstand, at hvis du kigger på 6 ounce og 18 ounce, så er der noget af en forskel på de to handsker her. Men det siger også lidt sig selv i det, at du skal have mere stødabsorberende materiale i handsken, så er du nødt til at gå op i en større handske. Jeg vil så kort fortælle jer, hvad de forskellige størrelser bliver brugt til, og dermed så håber jeg selvfølgelig, at det hjælper jer til at indpege lidt på, hvad det er for en handske, I skal bruge. Børnehandske, 6 ounce. Den bliver brugt til børn omkring 6-9 år. Der er ikke særlig meget beskyttelse i, at der kun er 6 ounce i. Nu er hånden så heller ikke så stor, og de små kan nok heller ikke slå så hårdt, så det passer perfekt til den størrelse. Går vi op i lidt større, op i 8 ounce, så kommer vi op i børn 9-12 år. Kommer vi så herop i 10, 12, 14 og 18 ounce, der er også en 16 imellem, men den har jeg ikke lige taget med som eksempel, så er det mere eller mindre one size fits all i forhold til din håndstørrelse. Så tager du en 10 ounce her, så kan jeg passe den, fordi inderhandsken i handsken er sådan set samme størrelse, som den er til 18 ounce. Forskellen på de her handsker er så, hvad de bliver brugt til. Tager du 10 ounce, den er lidt lettere end 18 ounce, fordi at den har mindre absorberende materiale i sig. Den bliver brugt til stævner. Lige præcis, den her handske er rent faktisk IBER-godkendt, så den kan bruges til stævner. Så har vi 12 ounce, der er lidt mere beskyttelse i. Den bliver hovedsageligt brugt til sandsæk og til plethandsker osv., hvor du både kører noget styrke, men hvor du også kører noget hastighed. Lige i den her model kan I se, der står Gym på fra Greenhill. Den er rent faktisk designet til fitnessbrug. Så hvis man gerne vil have lidt mere beskyttelse af hånden og en fastsidet tommelfinger osv., så er den her ideelt til fitnessbrug. Kommer vi op i 14 ounce, den vil jeg helt klart anbefale, at man bruger til sparring i klubber. Udover at der er bedre beskyttelse af din egen hånd og en bred velcro-lukning, så er der også bedre beskyttelse af dine medkæmper. Og der er heller ikke nogen grund til, at man skader sig selv op til en kamp, eller at man skader sin medkæmper op til en kamp. Så har vi 16 og 18 ounce. 16 ounce bliver nogle gange også brugt til sparring. Det er hovedsageligt 14 ounce, man ser til det. 18 ounce bliver brugt til at få den her lidt ekstra tyngde, når du træner. Du kan ikke rigtig træne hastighed med den, men du kan træne de tunge slag, og du kan træne god beskyttelse, fordi den er jo lidt bredere. Det er sådan set det, hvad man hovedsageligt bruger handskerne til. Hvis I har yderligere spørgsmål, så er I selvfølgelig meget velkommen til at skrive eller ringe til os.